Lørdag den 25. maj åbnede Kroppedal Museum en helt anderledes udstilling, nemlig en udstilling af alverdens ting for samlere på Vestegnen. Alle tiders samlinger. På udstillingen kan man blandt meget opleve gamle cykler og cykeludstyr, flotte kort, smukke dukker, KTS-biler fra en svunden tid, legetøj fra oldefars ungdom, riksbilleder og erstatningskappe fra krigens tid, samt hundredvis af forskellige kuglepinde. Det hele sammensat til en udsøgt udstilling, der løber helt frem til den 29. december. Vi var med i kulisserne, da museet og udstillerne byggede udstillingen op. Det vi ser her, det er, at samlerne de er i gang med at putte deres kære ting i monstrene, og det er noget, de selv gør. Og så har vi vores udstillingsarkitekt Mads. Han hjælper med gode råd og input til, hvad man også kunne gøre. Men hovedsageligt så er det dem selv, der bestemmer, hvad vi ser i monstrene i dag. For at skabe udstillingen Alle Tiders Samlinger, lå der et stort arbejde forud for personalet på Kroppedal Museum. Det vi gjorde, det var jo for et lille halvt års tid siden, der lavede vi en plakat, hvor vi efterlyste samlerne, og vi fik lokalaviserne til at hjælpe med at eftersøge de her samlere, og så har samlerne faktisk selv meldt sig på banen. Og så har det ellers taget fat med, at vi har været ude og interviewe dem, og vi har holdt møder med samlerne, og de har været med til at skrive, de tekster, vi ser i udstillingerne, også de mantra-tekster, vi ser. Så det har været et dejligt samarbejde med alle de her mennesker, der har været glade og entusiastiske omkring den her særudstilling. Et par uger før talte vi lidt med de helt nye udstillere, blandt andet med Jørgen, der gennem sit job hos KTAS fik lyst til at samle på og opbygge små modelbiler fra hans tid i telefonselskabet. Jeg startede ved KTAS i 1968 og startede som telefonmand. Og i 1980 fik jeg en stilling som bilinspektørassistent, og der fik jeg lyst til at få en samling biler, som alle sammen havde kørt i KTAS. Denne her, det er en Ford Köln. Andre kalder den en Ford Taunus. Det er faktisk en Ford Taunus. Den blev lavet i Tyskland, og den her, den er malet af en malermester nede i Ringsted, og hvis man kigger på siden, så står der KTAS, og det er male med guldbogstaver. I starten, der havde jeg dem stående inde på mit kontor i Nørregade. Jeg havde for mange biler, så jeg måtte lave en ekstra glashylde. Og i dag er den glashylde også for lidt, så nu har jeg fået et skab i vores sommerhus. Der har jeg fået et skab fra en skole, og det er jeg ved at bygge om. Sådan så er hylderne ikke er lige, men de er en lille smule skrå. Sådan så, at man, når man står foran dem, kan stå og se alle bilerne. Gerhard bor i Ishøj og samler på gamle cykler og dele til dem. Cyklen blev i begyndelsen opfattet som et legetøj, et modelune, senere ligefrem en trussel, således at der i Danmark flere steder var direkte forbud mod at benytte disse mærkelige ridemaskiner. Jeg udstiller cykelhistorie. Gamle cykler og alle mulige dele til cykler. Lygter, lappegrejsæsker, cykelspænder og alt, hvad der hører til. Den ældste er fra 1888. Faste ringe og trækket, det er kæde, en meget stor maskinkæde, og der er fast nav i, det vil sige, den kører med rundt hele tiden, så man kan faktisk ikke køre ned ad bakke på dem, så kører man løbsk. Hvordan har du fået den her interesse? Det var fordi, på et tidspunkt, hvor jeg kørte veteranbil, og vi havde en gammel bil, da jeg var ung, og det var en veteranbil en Ford A, så på et tidspunkt havde vi ikke råd til at have bil mere, og så måtte vi køre på cykel. Og så mine to drenge, de var meget interesserede i at køre på cykel, de var unge, 14 år. Så siger jeg, vi kan da også begynde at samle på cykler. Og på den måde begyndte det. Hvordan forventer du, at publikum vil modtage dine ting? Jeg tror, at folk vil synes godt om det, fordi de vil kunne tænke tilbage på deres barndom, deres ungdom, og de vil kunne tænke tilbage på deres forældre, bedsteforældre, hvad de havde af cykler og hvad de havde af lygter. Hans lytter ikke kun til radio. Han modtager også QSL-kort fra diverse radiostationer verden over.
QSL-kort er en bekræftelse på radiostationen på, at man har lyttet til den. Den tidligste reference af et fremsendt QSL-kort synes at være et kort sendt i 1916 i USA fra Buffalo i New York til Philadelphia i Pennsylvania. Jeg har ligesom så mange andre mennesker lyttet til radio fra jeg var barn af. Og når man er blevet så gammel som jeg er, så var det jo meget sådan nogle udsendelser med radiodrama. Det var rigtig før fjernsynets tid. Og det der er sket for mit vedkommende, det er bare, at jeg fortsatte med at lytte til radio, og på et tidspunkt opdagede jeg også, at der var noget, som hed kortbølge. I midt-80'erne fandt jeg ud af, at man kunne skrive til radiostationerne, at man havde hørt dem, og så fik man, hvis de var tilfreds med det, man skrev, et kort tilbage. Det her er et af de første kort, jeg har fået. Det er fra Radio Polonia, den polske statsradios udenlandssender. Det, jeg skriver til radiostationerne, det er hvilken dag, hvilken tidspunkt og på hvilken frekvens, og med hvilken styrke jeg hørte dem, og hvad jeg har hørt. Og hvis de så er tilfredse med det, så sender de mig korte. Selvom udstillingen lige i det her rum, vi står i, ikke ser så stort ud, så ligger der jo et kæmpemæssigt enormt arbejde bag. Det er jo ikke bare lige at sætte udstillingen op, der er hele forberedelsesfasen, og så er der, kan man sige, arbejdet med udstillingen, den efterfølgende arbejde med udstillingen, ikke? Og så er der også, når udstillingen kører, sker der også en masse ting. Inka fremstiller orkides med såkaldte skytter. Orkis er en gammel håndarbejdsteknik i stil med kniplinger til fremstilling af blandt andet servietter, pynteting og beklædning. Det ældste bevarede orkisarbejde er fra 1630. Her har jeg en skytte, og den har et lille hul inde i midten. Og i den vil jeg sætte tråden igennem. Sådan. Og så skal der lige bindes et par knuder, og så fortsætter man med at vikle tråden på. Den første del af en knude, der lægger man tråden over hånden og går igennem nedefra. Går op, lukker fingrene sammen, strammer skytten og lukker fingrene op. Så ligger der en knude. Det var første halvdel. Anden halvdel af en knude laver man ligesom en lille vugge her foran fingrene og putter skytten igennem oppefra. Trækker den ud her. Lukker fingrene sammen. Strammer skytten. Og lukker fingrene op. De to dele bliver én knude. Nu vil jeg vise, hvordan jeg gør, når jeg sidder og arbejder. Så er det et lille andet tempo. Her der kan man nu se, at nu er det noget lidt længere, så det tager ikke så lang tid, når først man har lært knuden. Så nu vil jeg fortsætte mit arbejde. Udstillingen Alle tider samlinger kan ses på Kroppedal Museum frem til den 29. december, tirsdag til søndag fra kl. 9 til 16. Jeg håber, der kommer rigtig mange, at det er et emne, det her med at samle, som tiltaler mange folk. Og jeg tror også, der er rigtig mange derhjemme, der går og samler og kunne være nysgerrige på at se, jamen, hvad er det, der gemmer sig herude, og hvilke historier er det? Hvorfor er det, man samler? Og hvad er det, der gør, at man starter med at samle?